Migræne er meget mere end blot en hovedpine. Det er ikke altid nemt for andre at forstå de ofte helt ulidelige smerter og de tilhørende symptomer, som mennesker med migræne kan have. Det betyder, at de, der må leve med migræne, ikke altid får den sympati eller respekt, som de fortjener. Mere end 500.000 mennesker i Danmark har migræne. Heraf er 2/3 kvinder. Det har sikkert været forsøgt at behandle migræne lige så længe, som man har kendt til sygdommen. Man har fundet kranier, der er både huller i, som kan dateres tilbage til 8.000 år før Kristi. Ved en type operation blev den øverste del af kraniet åbnet for at lukke de smertende dæmoner ud af hovedet. Erasmus Darwin, Charles Darwins bedstefar, opfandt en behandlingsform, hvor ideen var at centrifugere overskydende blod fra hovedet. Selv i dag forsøger man at lette migrænesmerter på mange forskellige måder. Det kan for eksempel være håndkøbsmedicin eller receptpligtig medicin samt en række afspændingsteknikker. Fælles for alle forsøg på behandling er, at de går ud på at lette symptomerne. De går ikke efter årsagen til sygdommen. Desværre modtager en meget stor procentdel af de, der er ramt af migræne, ikke nogen form for effektiv behandling. Cirka 40% af dem, der har migræne, holder op med at gå til lægen, fordi de har opgivet at finde en behandling, der kan hjælpe mod symptomerne eller kurere dem. Den sidste nye behandling af migræne er et helt enkelt kirurgisk indgreb, som har givet patienter i en række undersøgelser bemærkelsesværdig lindring. For at kunne forstå det kirurgiske indgreb er det vigtigt at se nærmere på årsagerne til migrænen. Det er ikke helt så enkelt at forstå disse årsager, som det kan lyde. Forskerne har diskuteret i tusindvis af år for at finde frem til en teori, der kan forklare udviklingen af migræne. Der er dog én ting, der er helt klart. De, der har migræne, reagerer på dagligdags stimuli på en anden måde end de, der ikke har migræne, og bliver mere og mere følsomme over for visse stimuli, som tiden går. Et eksempel er lys, som kan udløse en yderst smertefuld reaktion hos mange migrænepatienter. Udover lys kan man også blive påvirket af bestemte fødevarer, hormonsvingninger eller endog vejrforandringer. Og som tiden går, kan disse beskedne stimuli gensidigt påvirke hinanden, så der udløses stadig kraftigere reaktioner. Lidt ligesom et glas, der løber over, så vil patienten komme til et punkt, hvor selv den mindste påvirkning vil udløse symptomer, der kan klassificeres som et migræneanfald. Men hvordan hænger denne overfølsomhed dog sammen med migræne? Inden for lægevidenskaben er der stor enighed om, at blodkarrene i hovedet og nerverne i kraniet er involveret. Af alle de nerver, der er i kraniet, er det den 5. nerve, også kaldet trigeminusnerven, der spiller en nøglerolle. Den har 3 hovedgrene, der sender signaler fra indsigtsregionen til hjernens dybere lag. Blodkarrene i hjernehinderne er omgivet af grene fra trigeminusnerven. I relation til migræne er det trigeminusnerven, der stimuleres. Den sidder på højde med øjenbrynene og går gennem en lille muskel kaldt øjenbrynsmusklen, som når den spændes kan fange nerven i en slags fælde. Når denne nerve bliver irriteret, kan det medføre en hel bølge af begivenheder, som fører til et migræneanfald. Trigeminusnerven sender besked om nervens irritation til hjernestammen. Hjernestammen reagerer ved at udvide blodkarrene i hjernehinden. De udvidede blodkar fremkalder endnu en påvirkning af hjernestammen ved den samme nerverute. Denne række af begivenheder opbygges spontant, og resultatet er et migræneanfald. I kølevandet på denne proces spiller forskellige signalstoffer også en rolle i nerverne. Der opstår en betændelsesreaktion, som også kan registreres på særlige scanninger. Det er faktisk den såkaldte øjenbrynsmuskel, som danner folden i glabellaområdet, det vil sige mellemrummet mellem øjenbrynene. Dertil kommer, at den kan undværes.
Ved et tilfælde havde et plastikkirurgisk indgreb, hvor denne fold og dermed den pågældende muskel blev fjernet, et utroligt resultat. Af de 314 patienter, der havde fået foretaget indgrebet, havde 39 tilfældigvis migræne. Et år efter operationen kunne 31 af disse patienter fortælle, at deres migræne enten var forsvundet helt eller mildnet betragteligt. Man fandt hurtigt ud af, at kirurgisk behandling af migræne ikke virker på alle patienter. I ca. 50% af tilfældene vil en migrænepatient ikke have glæde af indgrebet. For at sikre, at indgrebet kun udføres på de patienter, der med stor sandsynlighed får gavn af det, bliver alle interesserede patienter bedt om at gennemgå en omfattende diagnostiseringsproces. Formålet med denne proces er at forudsige, om operationen vil have et godt udfald eller ej. Diagnostiseringsprocessen består af 3 trin. Et spørgeskema, en grundig konsultation og botulinumtoxin-testen. Først skal alle patienter udfylde migrænespørgeskemaet. Det skal bekræfte, om patienten rent faktisk har migræne, og i bekræftende fald, hvilken type. Oplysningerne sammenlignes med oplysninger om patienter, der allerede er blevet behandlet. Derefter forklares alle dele af migræneindgrebet indgående ved den efterfølgende konsultation, og resultatet af spørgeskemaet gennemgås. Det 3. og afgørende trin er botulinumtoxin-testen. Denne test er god til at efterligne langtidsvirkningerne af det kirurgiske indgreb, og er derfor afgørende for, om migræneoperationerne er velegnet til patienten. Ved hjælp af en tynd kanyle sprøjter lægen en smule botulinumtoxin type A, ofte markedsført som Botox, ind i et eller flere triggerpunkter i området over øjenbrynene. Det medfører en lammelse af øjenbrynsmusklerne. Under lammelsen slapper musklerne af og kan derfor ikke længere irritere trigeminusnerven, hvorved den bølge af begivenheder, der kan føre til migræneanfald, undgås. Effekten af botulinumtoxinet varer kun i 2 til 4-6 måneder, men dette er nok til, at resultatet af testen er brugbart. I testfasen bliver patienterne bedt om at føre en migrænedagbog, hvor de skal notere alle ændringer i symptomernes hyppighed og styrke. Indgrebet vil blive anset for velegnet til de patienter, der oplever, at migrænesymptomerne lindres over en periode på 8 uger. Hvis patienterne fortsat har migræneanfald af samme styrke under testen med botulinumtoxin, vil de ikke blive anbefalet til at gennemgå indgrebet, og vil derfor få råd og vejledning om alternative behandlingsmuligheder. For patienter, der oplever en dramatisk bedring af symptomerne under testen med botulinumtoxin, er sandsynligheden for et godt udfald af migræneindgrebet kraftigt forøget. Selve det kirurgiske indgreb er langt den mindst tidskrævende del af behandlingen og varer i reglen en time. Det udføres under fuld narkose og kan foretages ambulant eller med en kort indlæggelse på klinikken efter anmodning. Kirurgen finder øjenbrynsmusklen ved at skære et lille snit i øjenlåsfolden. Derefter fjernes øjenbrynsmusklen. Derved lettes trykket på trigeminusnerven, som hverken bliver skåret over eller fjernet. Siden 2000 er der udført over 15 undersøgelser af kirurgisk behandling af migræne. Resultaterne understøtter klart denne behandlingsmetode. Cirka 35% af de patienter, der er blevet behandlet med denne metode, var selv et år efter indgrebet helt fri for migrænesymptomer. For yderligere 55% af patienterne har indgrebet mere end halveret anfaldenes hyppighed og smerternes styrke. Generelt ses kun sjældent bivirkninger. Efter operationen kan der forekomme misfarvninger og hævelser af øjenlåget, men dette går over i løbet af 10-12 dage. Det skal dog igen understreges, at kirurgisk behandling af migræne ikke er velegnet til alle. Behandlingen er kun egnet til omkring halvdelen af de migrænepatienter, der overvejer den. Ikke desto mindre vil 90% af de migrænepatienter, som behandlingen anses for egnet til, have glæde af den. Og den betydning, det har for deres liv, er uvurderlig.